hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg FF, vi vil genopstå. Der er sket lidt siden sidst. Sidst i år med, der spillede vi mod AC Milan, hvor vi vandt 4-1. Og vi havde de to brasilianere, der var hopla. Siden da har de ikke været så meget hopla igen. Efterfølgende spillede vi en venskabskamp mod Skanderborg, som vi vandt 6-1. Det var lige for at få dem lidt i gang her i vinterpausen, eller hvad hedder det, landskampspausen. Så stod vi uafgjort med Esbjerg 1-1 på selvmålet Jakob Dehn, og Alisson scorede til 1-1. Så har vi, vi spillet mod Rishøj, hvor vi vandt 3-0, med to mål af Alisson og et af Røgkær. Så kom vi lige en dårlig team på mod AaB og Sønderjyske, og vi tager henholdsvis 3-0 og 2-1. Røgkær scorede vores mål mod Sønderjyske. Så vandt vi bagefter over Assorsens 3-0. To mål af Vestergaard, et enkelt Akker. Så havde vi igen vanskelighedskamp, og så spillede vi 1-1 mod Hobro, hvor Røgkær igen var målscoren. Og så kommer der kampen mod OB, som gik helt, helt galt. I var foran 2-0 efter 72 minutter, og så lige pludselig går det bare helt ned ad bakke. Alisson Augusto med en rating på 4,5. Det laveste, jeg har set en spiller have i lang tid, tror jeg. Jeg tror, jeg ikke engang har set måske under 4, men der skal man virkelig, virkelig, virkelig være ringe. Så han var i hvert fald skyld, lidt skyld af, at vi tabte den kamp. Så stod vi udgjort med Vendsyssel bagefter. Det er udmærket efter, man fik sådan en dukker mod OB. Og så kommer der FCK, som vi lige har spillet mod. Tjokosen har scoret efter 2 minutter. Og vi holder den faktisk hjem med en rigtig, rigtig god defensiv indsats. Spiller meget, meget defensiv fodbold. Spillede kun med en angriber, en ankermand på midtbanen, sådan en diamant defensiv. Så det lykkedes os at få point mod FCK, og der er 3 point af slagsen. Det betyder nu, at vi ligger nummer 7 i Superligaen efter 15 kampe. Vi er lige 1 point uden for top 6, så vi har stadig muligheden for at nå dertil. I dag der skal vi spille mod Randers, som I nok har set, og der ligger sidst. Det skulle gerne være en sejr, der ligger i vente. Venter på os der. Det i hvert fald lige forventningen, lad os sige det sådan. Men vi er klar med Randers. Så er vi klar til kampen mod Randers. Og jeg kan se allerede nu, de spiller meget på midten, kan jeg allerede se. Det vil sige, at vi skulle gerne have nogle gode muligheder på kanterne. Så jeg tror faktisk, at vores taktik vil passe meget godt imod det her Randers-mandskab. Men nu må vi se. Vi stiller med Ingvar Jonsson på mål, Fischer på højre bak. Den og Jakob Bunde i midten. Alisson Augusto får lov til at spille igen. Brandhoff og Schiel på midtbanen. Og det var Tjokosen og Niklas Røgkær. Jumbin Park er desværre skadet lige p.t. Så spiller vi med Bastos og Vestergaard i angrebet. Så alt i alt en meget god opstilling, synes jeg. I hvert fald næsten stærkeste lige nu. Vi kunne godt have bringet en Boxall eller måske også en Grønning ind eller Alisson, men det skal også lige lov til at sætte over. Vi har også en vigtig kamp mod SK i pokalturneringen, som vi heldigvis er gået videre i nu. Det er jo fantastisk. Så til, er vi kvartfinalen, må det være? Eller så er det lige før kvartfinalen. Så, Fischer. Prøv lige den over, der sker ikke det her store. Stokke. Bager. Prøv at spille den fremad op igennem midten. Forudset. Langt indkast fra Fischer. Kommer ikke rigtig til at blive til noget. Brandhoff samler op. Den skal den bare fremad. Det kommer den også. Røgkær samler op. Brandhoff. Fischer skal den ind over. Den kommer helt over modsat til Alisson Augusto. Så kører den lige på. Mathias Bastos. Tjokosen. Udmærket Tjokosen. Røgkær med hjørnsparket. Ligger han godt indover. Blev ikke til noget. De får faktisk en kontra på den. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Så den er godt forsvaret Bunde. 10 minutter spillet. Og vi dominerer sådan forholdsvis kampen. Mål på boldbesiddelse og skud. Sava, Nielsen, Damsgaard. Skal ud til ham. Det kommer vi ikke. Koblen. Røgkær, eller Fischer, undskyld. Samler op, Fischer igen.
Prøv at lægge den fremad. Der er ikke nogen at spille til deroppe. Jeg tror lige vi... Nej! Nå. Det er sådan en hold, vi skælvinder over det her. Kan jeg så godt irritere mig lidt. Kom så. Jeg synes ikke rigtigt, der sker så meget. Brandhof er lidt frustreret derinde. Kan du ikke forstå. Jeg skal bare give den gas. Tror vi prøver lige at sætte lidt mere. Gå lidt mere op i en positiv. Trækker lidt frem på banen. Det sker ikke det hele vildt lige nu. Brandhof der er frustreret stadigvæk. Meget frustreret, rasende lige frem. Ikke hvad han er rasende på. Fischer med indkast. Stokke får den ud af feltet. Brandhof samler op. Den tilbage ud til Fischer. Der er ikke nogen spil til, mand. Bunde samler op, det er godt. Røgkær. Den. Bunde. Jonsson. Anderson Augusto. Så er det værste går. Skal der skydes? Skal der skydes? Det er skidt. Fischer samler op. Jeg tror i halvanden, jeg prøver at gå tilbage til den taktik, vi havde mod FCK. Som det egentlig fungerede rimelig godt. Jeg synes ikke, det her det er lige helt fungerer, som det skal. Men det betyder, at vi skal spille med én indgriber kun. Nå. Ja. Vi skal meget mere ud af det her. Kom nu, drenge. I får lige et par minutter mere med den her. Det skal lykkes. Det er skidt. Sådan. Er det sådan Augusto? De er lidt inspireret nu. Det kunne godt være, det går hen og bliver noget godt. Bjørn Koblen. Fischer. Brandhof. Lad nu være. Nej. Stolpe. De samler op. Okay, vi laver med det her. Det fungerer ikke helt for os. Vi går tilbage til etteren. Vestergaard skal vi have Grønning ind på den defensive her. Prøver den her sted for. Den fungerer mod FCK. Det kan være, det bliver sådan en udebane-taktik, det her måske. Nu skal vi se, om det lykkes det herude. Det er ikke sikkert. Det kan være, det kun bliver værre, det her. Sådan der. Godt forsvarsspil. Shield med frispark. Det er ikke til noget. Shield samler op igen. Alexander Augusto. Heller ikke noget. Kan nu forlange lidt mere. Shield er ved at være træt. Der er faktisk ikke nogen ekstra midtbanespiller. Jeg har måske mændt sig ind, men... Du er ikke helt som central midtbane, men... Kan jo blive nødvendigt, jo. Nej. Det er skidt. Jeg vil se lidt ud. Jeff Meltzer ind. Det skal være lidt mere fremskudt playmaker. Jeff Spastos ryger også ud. Ind med Alisson. Jeg ved ikke, om det lykkes der. Det er noget... det er skidt der. Det er sådan en træls kamp at tabe der. Der er faktisk mulighed for at spille sådan en rigtig god position. I forhold til top 6. Hvor er det skidt. Sådan der.
Kom så, så er det frem med den. Spil den nu for pokker. Det er godt spil. Elson? Det bliver blokeret. Ryk her med indkast, eller kandespark. Det blev ikke til noget som helst. Godt, Grønning. Er det sådan Augusto med langt indkast? Er det sådan? Så skal den samme op. Jeff Mensa. Hvor er det skidt det her, altså. Nu går vi bare fuld total offensiv nu. Og ikke her, Jeff Mensa. Skyder. Et klassemål. Den sad med godt. Fischer med indkast. Er det sådan? Der er ikke offside. Vi er tilbage, drenge. Godt. Så er vi på vej mod point i hvert fald. Skal der bare koncentreres nu, drenge. Koncentrere nu. Det var forkert. Der. Nej, sådan der. Convoy. Nu er jeg over. Vi går ned en defensiv. Vi skal ikke satse alt for meget. Er det sådan Augusto? Ind over med den. Skal jeg skyde Brandtoff? Jeg vil være glad for den her taktik her. Det ændrer sig faktisk lige pludselig, det her. Det kan godt være, vi skal prøve at satse lidt mere på den her taktik her, så spillene... Den fungerer egentlig meget godt. Måske, nu skal vi se. Kom nu. Få nu væk derfra. Nej. Nej, jeg får dårlige nerver det her, mand. Sådan. Han er offside. Vigtigt. Så, lang indkast for Fischer. Så anden bold skal skydes. Det blev... Okay. Fair nok. Altså, det holdet ligger mig sidst, vi spiller imod, mand. Det skal altså gøres bedre. Vi... Det ser ud til, at vi får point her. Det ser ud til, at vi får point. Det er det vigtigste lige nu. Det er pointet. Røgkør. Der er straffe. Skyder. Bunde. Jeg skal huske at ændre det der. Jeg tænkte det nok. Jeg skal huske at ændre den der bunde der. Det dur simpelthen ikke. Han skal ikke skyde straffe. Det er ikke første gang, han brænder en sæson. Jeg kan ikke noget mere. Tror du det? Eller hvad? Har vi lige det sidste ved en forsøg? Endnu med den. Det er vist det. Nu slutter det. Ja. Okay. Vi kom efter det andet her leg, det må vi sige. Det er sgu fint nok. Bunde med 5,9. Det er skidt. Altså, vi skulle skubbe det straffe, mand. Vi skulle skubbe det straffe. Men godt mål af Jeff. Får faktisk ret godt træf på den der. Vi prøver at se den igen. Prøv lige at se den på... Kommer der... Eller hvad?
Er ikke det, vi er i gang med at se, eller hvad? Han kommer der. Til grusen ind over der. Jeff Mendes samler op. Tilbage. Og så Jeff. Nej. Udmærket mål. Udmærket. Det var sgu fint. Nå. 2-2 med Randers. Det var ikke lige helt, som jeg havde håbet på, men ja, man kan jo ikke få det hele. Tusind tak, fordi I ser med. Husk at like og subscribe og så videre. Og så ses vi nok en anden gang. Hej hej.